og den der brugte ting der, som vi lige har kommet ind til. Tequila. Og så et eller andet. Det er bare blærk. Det er længe. For spid, simpelthen. Og noget blandet kebab af en eller anden her. Det må jeg jo håbe, at det er. Det er bare. Kan vi lige tage en test?